Yes, velkommen tilbage. Vi kan da lige lave en første video af den der Midnight Asia. Jeg har lige set den der The 100 færdig. Det har taget mig 3 måneder. Ellers tænkte mig, at jeg vil se nogle film. Men så så jeg lige den her. Midnight Asia. Sæson 1. Her fra nu for i år her. Når natten falder på, viser Asiens storbyer sig fra deres sjove side. Denne dokumentarserie ser på mad, drikke, musik og natuglerne, der stråler mørket. Men det har jeg altså lige snakket om i min sidste video, at som YouTuber vil det være enormt interessant at komme til Asien, fordi der, når man kommer her fra Skandinavien, det mørke, kolde Skandinavien, så er Asien altså meget, meget anderledes. Det er kommet til, det er en helt anden verdensdel, helt anden måde jo. Som YouTuber i hvert fald kunne det være rigtig spændende at komme til for eksempel Tokyo i Japan. Om jeg nogensinde kommer det kræver i hvert fald, at jeg har fået nogle penge. Men jeg går faktisk i seng nu. Jeg har været træt hele dagen og lavet 30 videoer i dag nærmest. Jeg vil gå i gang med at se den der Midnight Asia. Så, yes.